tager Morfar. Okay. Hej, vi er 3 musketerer bortset fra kun en, og det er mig. Men jeg har 2 gæster, eller 2 overnattende, faktisk. Det er hende, der også har været med i går og i onsdags, og så er Emma G. derovre, kom herover. Vi er 3 One Direction. Freaker. Nå. We are directioners. Ja. Jeg har lige fået mit nye liv. Jeg er blevet Go Olivia. Go Olivia. Love it. Love you. Okay, det kommer an på, hvem der siger det. Is it love? Emma, nu Morfar sagde ikke dejlig flæsk. Fandt dig lige, hvad har du gang i? Okay, godt så. Hvor bliver min... Hey, kast lige bladet til mig. Se her. Det er det her nye liv der. Det skal jeg... Så, okay. På YouTube. Jamen, der er sgu da ikke lige nu. Nu skal vi have... Jeg er ikke på YouTube, når jeg er så grim lige nu. Are you sure? Sgu da ikke grim. You're always Ej, så vil jeg godt, men jeg kom til at sige morfar, så ikke dejligt frisk. Give me my phone! Vi laver en No, it's my phone. Karoline, vi laver en op, fordi jeg kom til at sige morfar, så Lift ikke the light. dejligt frisk. Lift me. Lift Og me det kan jeg fisk. så godt lyde så klart. Jizzy J. La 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 la. Ej, vi laver lige en om. Stay. Vi laver lige den om, fordi jeg vil ikke have den, vi lægger den ud, når jeg sagde morfar, så ikke dejligt frisk. Hvad for noget? Men det kom jeg til at sige. Og hvad så? Men det vil jeg ikke have. Who cares? Ej, du har ikke lagt den ud, vel? No, she's about to do it. Ej, men vi skal lave en ny. No, I'm just kidding. Godt, fordi Because I'm single. den optager stadig. Justin Bieber loves Gør den Michael det? Jackson. Se, den hakker. Oh my god. Så hører vi... Det lyder sådan Titanium i starten. Se, vi må ikke sige, hvilken skole vi går på. Og bare ligesom reklamere for det, ikke? Jeg har lavet... Det er min tale, der skal... Jeg læser. Mig, der skrev One Direction. Okay, hun var lige det der måde. Det jeg har fået plakater. Jeg har 2 plakater af One Direction, og en plakat af Zayn, og så har jeg fået en af Neil nu. Der er bare hul på den. Ja, her. Er der noget sejt over? Se der. Har du nu? Lige før havde vi godt. Ja, så har vi fået den. Jeg kan ikke se kamera. Der har jeg jo. Nu har jeg også. Nu har jeg også. Nej, vi skal tjekke over. Tjekke. Wow. Og vi skal se Breaking Dawn i aften. Ja, det var min idé. Og det glæder vi os rigtig meget til. Hvad er det der? Jeg har faktisk vist min dans, det der. Min Nej, det tur. er faktisk det løse dans. Min dans, når jeg er sur på Emma. At tale easy, mand. I'm taking it easy. Vi har faktisk en reklame i næsten hver vores video, og her er en reklame for. Jeg er totalt nederen, jeg glemmer min telefon. Ej, man kan ikke se det, den er bare helt hvid. Nej, man kan se det lidt. Ej, hun er ikke nuttet. Jeg kan ikke se det. Klokken er 19. Og skal vi ikke have rundt i stedet for? 2 sekunder. 1929. Og så skal jeg lave min dans til. Sofia, the sky. Sofia, the sky.
lidt mindre. Vi kan høre den bagefter. Og vent. Pas på stikket. Ja. Just a J. Næger. Ej, for var Nicky. Ej, den røg ud. Tak. Næger. Mohambi. Hvem fanden er næger? Og nu har vi en rigtig monster. Der er helt fuld, som vi skal have til... Det er en energidrik. Det hedder... Fuck, når koldt, hvordan kan det være så koldt? Det ved jeg Ej, ikke. har vi ikke haft den med i tasken flere timer? Jo. Nej, jeg tog den op på et tidspunkt. Og hvad så? Ej, ved du? Det er en energidrik. Og vi køber omkring 3-tiden. Man flipper ud. Og Og den er 7:30 lige nu. Wow, jeg er træt, så jeg får sådan øjnene. Har jeg også. Har jeg? Nej, vel? Jeg kan lave tugidans. Og så det der. Ej, nej, det var fordi, der var en gang, hvor Lolo kaldte på ham, så sagde han, tut, og så siger jeg, tut. Nej, men kan du godt substituere på det der? Ja, den du. Nå ja, det. Ej, undskyld, jeg ved ikke, hvad det skal for mig. Og det er Louis. Jeg kan godt lide Louis, han er lidt. Jeg forstår stadig, hvordan det ser ud. Jeg synes, at Harry er grim. Nej, Harry er sgu da happy. Okay, nu kommer det snart. Take it easy. Ja, så bag. Jeg kan ikke rigtig først synge Liam, synger Harry, synger Sage, synger Niels. Ja, det er alle sammen Harry. Så er det Neil. Så er det Lewis. Så er det Lewis. Ja. Hun er totalt forelsket i Louis. Jeg er totalt væk i den. I'm totally about it. Jeg sagde det med Liam. Liam, undskyld. You look so cute. He's right, so Det er sådan helt trøjt, der er. I want that one thing. No, I want One Direction. Ej, vi minder rigtig meget. Fuck, de flipper ud. Ja, slap af. Så insane, at han har været fremad for sofaen, og så kunne han ikke frem, og så kom Jeg er så bandet på gulvet. Hvordan var det lige minutter? Nu skriver de. Nu, stoppe!